Så er det simpelthen blevet jule Fortnite. Jeg har fået noget her. Hvorfor har jeg fået det? Nå, det var for at se det der. Og hvad hedder det? Der er sådan noget Game Awards på Twitch, som jeg så. Jeg tror, det er derfra. Ja, okay. Og så har jeg fået en Eddie Style til ham her, og den her. Og noget XP. Det er det, de skrev, man vil få, fordi at man... ja, hvad det var? At der var den der bug i starten af sæsonen med, at man, hvis man besøgte nye steder, så fik man XP hele tiden. Så derfor fjernede de det, og så for ligesom give noget igen til folket. For at fjerne de der de XP, man fik, så fik man 50.000. Og det gør så, at jeg er stedet et level. Så jeg har fået de der også. Yes, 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 yes. The spot. Nå, okay, super. Jamen, glædelig jul. Okay. The Spy Within. Nice. Nice. Man kan se bars i lobbyen nu. Og jeg læste, at der skulle komme et nyt våben, og at man skulle få flere bars. Bars. Guldbar, når man spiller. Okay. Men så er de der nye nogle her. Og jeg kan se, de er i creative. Der kan man simpelthen få... Kan man se sådan... Kan man ikke. Men... Et backbling af en eller anden kappe, gavepapir, en rap, ikke rap, glider, noget musik, og så et back, det er nok bare en style til det der backboard, man allerede har. Men jeg tænker, jeg går ind og klarer det her off-cam, fordi jeg skal først spille lidt senere alligevel sammen med de andre, så, eller i hvert fald Saki, jeg regner med, at jeg skal spille med han og snakke om det. Så derfor tænker jeg, at jeg går ind og spiller lidt creative og forklarer det der, fordi jeg tror ikke, det er så spændende at sidde og kigge på. Men... Yes. Lad os komme i gang, når det er, at jeg er klar, men for jer er det nu. Yes. Så er der noget specielt, vi skal have på i dag? Okay, vi rocker simpelthen sammen. Okay, vi tænker ens. Nå, det ved jeg ikke, altså, det jeg sådan har læst mig frem til, det er, at der skulle være kommet en ny AR-sniper-ting. Mm-hmm. Og så skulle der være kommet et nyt exotic-våben, men hvor den NPC er, det har jeg ingen idé om. Hvis en NPC, det ved jeg heller ikke, om det er, det går ud fra. Og så skulle man få flere bars. Ved loot. Nice, det har vi ventet på. Ja, yeah. Altså jeg ved ikke om det er sådan meget. Jeg var lige til Team Rumble lige forklare min dailies. Der smadrede en vaskemaskine. Den gav 8. I stedet for 5. En sofa gav også 8. Hvad var der mere? Okay. Og så sengen. Wait, jeg kom ikke med ind. Ej, men for helvede. Something goofed. Ej, nej. Ja, serverne har det ikke så godt i dag. Det kan vi så... Ja. Kiggede den der. Nej, den kiggede dig. Wait, what? Nu er du ikke online, kønne. Oh my god. Vi prøver lige at select... Wait, hvorfor ready den op nu? Hvad er det, kønne? Jamen, jeg ved sgu da ikke, hvad... Styr din computer, styr dit spil. Jeg ved da ikke lige, hvad der sker her. Nu prøver lige... Sådan der, måske. Det er spændende. Jeg kan kun se dig på min skærm. Og sådan her. Jeg har ingen idé, hvad der sker. Har du det der performance mode på? Jeg tror, den er downloadet. Jeg ved ikke, om man skal slå det til eller sådan noget. Er du også bare i connecting? Nej, det er det. Jeg er inde. Jeg venter på dig. Mig står der bare connecting. Jamen, hvad? Det er du. Jeg er inde! Jeg har ikke noget skin på. Nej. Jeg er level 1. Nej. Sort bad. Okay. Det er spændende. Den er her. Nej, han tager den. Og den der. Jeg har den. Sådan. Okay, her. Hvad? Det er... Det er en hunting rifle. Det er en hunting rifle shotgun. 100 i hovedet. Hvor meget base damage? Base damage er 62. Okay. Det er en hunting rifle. Bare lidt. Men... Den kan ikke one shot. Den får ikke lige så hurtigt first shot accuracy. Okay. Og en skade mindre. Også de får glider, altså... Det er som om du prøver at fortælle mig et eller andet. Eliminate 150? What? Wait, what? Man får flere moneter, så spiller nakfold. Nice. 150, så det er faktisk lidt mere end double up. Smask, du! Det var ikke engang ham. En her. Han er bare inde under sanden, tror jeg. En nok. Så var der en der med. Han løber op på stenen. Ah, okay, det er en AI, den måde han bevæger sig på. Så stopper han lige præcis, når han skal snipe. Hvad er det for noget? Eller hvad?
Ja, altså det er mere no-shot, eller no-scope potentiale. Det er rigtigt. Bare bam, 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 bam. Det er rigtigt. Men hvor hurtigt skyder den så? Prøv lige at skyde sådan. Ja, okay, der er man godt nå på at skyde på vej ned. Så er det bare det, om den er lige så præcis til no-scope som en hunting rifle. Prøv lige at bruge lidt af matchen også. Åh, der er kommet julebuske. Hvor fancyt. Thank you. Ja, nu står meget stille ham der. Niklas Boss. Lyder som om, der kommer en desk. Ja, jeg gør det også. Hej, mate. Wait. Ej, den kan vi engang få en lidt i derfra. Det går vi ud. Ah, men for helvede, hvad der kunne. Eller hvad? Kan jeg nå egentlig have en sol med den her? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Lille stormkriger. Ja. Jeg kan mærke solen, den kommer nu. Jeg kan høre den. Åh, oh, nej. Jo, jeg lige skal bruge et res her på kanten af zonen. Jeg synes, jeg var inde der. Det var jeg sådan bare ikke. Jeg kan lige have fik en quest, der hedder Survive Storm Phases. Som jeg i princippet ligger død, men... Jeg har cracked 120 her med. Fuck, de sidder bare med sniper over det hele. Hvor vi lige skal ind. Jeg spammer min box på bag hytten. Ja, ja. Det skal også mig. Headshot 116. Nice. Foran døde. Der er en, der blev pickaxe. Okay, hvor jeg blev headshot. Jeg ved ikke hvorfar. Så der er nogen der, der var finish. Fuck. Nå, lige for lige til finish. Og der er ikke nogen respawn ved inden. 58. Wait, den reloader efter hver skud, eller gør den? Hvorfor gør den det? Så gør jeg. Det gør jeg ikke engang. Nej, det er det. Jeg har ham der første. Der bliver vokset derni. Der tror jeg, der er nok lige lige på en anden ben. Ej, næste er faktisk ret lækkert lige nu. Wait. Nå, de spiser det hele. Wait, jeg tog ikke 12 damage. Hækker. Åbenbart. Please, de har... En situation. En charger. Ej. Det fungerer måske ikke helt til at snøskubbe med så meget. Nå, du er... Okay. Men har det været din hele tid? Åbenbart. Det er jeg ikke lige klar over. Han har ikke mange sniper skud her med. Det kan godt være, at jeg skal bruge shotgun. Det er lige meget. Det kan godt være, at jeg skal bruge shotgun. Så det var til, når du har lyst til at ramme skud. Okay. Så gør vi der. Og så rammer vi igen. Lige om lidt. Lige om lidt, der er vi der. Der var den. Så. Altså det kan godt være, der præcis en no-scope, jeg føler det til. Men det der med så no-scope og rammer 50. True. Det er ikke det samme som en hunting. Men. Men den er også godt nok, fordi de var så lidt strong. Jeg kan godt lide den her faktisk. Den er ikke dum. Hvorfor kan man ikke ready up? Successfully log it out. Okay, cool. Men kunne du så dårlig? Jamen åbenbart, altså hvad altså. Så har folk skrevet det sted, eller? Nope, det var bare lige et forsøg. Det virkede for mig. Efter jeg kunne komme ind tre gange, så tænkte jeg, det går, hvad det hjælper. Okay, et random forsøg. Ja. Hvis jeg tænkte, det var helt nyt. Over en game, så er der ikke nogen tekst, der er lootet overhovedet. Det er ligesom min sidste game, hvor jeg var default skin, det er skidegodt. Okay, nogen skriver også på Twitter, at der skulle være kommet en snowball launcher. Eller ja, den der. Og jeg tror også, det er sådan en exotic våben, og den skulle være omkring over ved værstationen på den bakke der et eller andet sted. Og dog, nu er det mig, der connecter ind i... Jamen, det gør jeg også. Så jeg er inde. Jeg har et skin. Du har også et skin. Okay, den er mega præcis, når man er i luften, den her sniper ting. Jeg tror faktisk, det er 100% no-scope, jeg kan se. Det kan noget. Det er bare den. Ja.
Så hvis det er under 100, så vil vi kalde det ned. Ja, det er også det. Det der så er med det, jeg så hende personen, han traded med, det var hende der Blaze. Mhm. Og hende har vi jo set før, op omkring, er det Stig? Nej, hvor var det, var han? Helvede, kønne. Ja, men det tænker jeg jo først i år nu, da vi faktisk var lige hvordan. 103 spawn point. Bustine point er det eneste, jeg har explodet. Ja, det er heroppe. Hvor fanden er den anden så hen? Det ved jeg det ikke. Ud at køre. Vi skal finde hende. Okay. Oh, ja. Jeg slår fast. Nice. Der har I fået en buff, boys. Dropper 8 guld. Det var mindre end før. Jamen... I droppede 10 før. For helvede da. Juletræer. Nee. Og der er ikke åbnet kisten. Det var så lidt mere satisfying, da der var 100% til at spawne, og der spawnede 3. Der krønne mig sådan en lame. Men har du måske set 4 lamaer? Nope. Det har jeg. Nå ja, det har været op på huset. Yeah. Så den laver det ikke på mig, den der. Peace. Endnu en fire shotgun. Altså... Jeg er stack på healing, hvis du bliver ramt. Overvej lidt at købe ham der Kane der. Nu er du ind i kampen, what the fuck, kønne? Kom du ikke ind? Nå, jeg var også ind. Okay. Jeg rømmer mig rigtig lidt ind. Ja, søvn har set bedre dag. Jeg kan ikke se nogle prikker. Mor. Jeg prøver at glide herude. For helvede. Så er hun sikkert det andet sted nu. Det... oh my god. Kæft dig i hjørnet. Jeg har noget cover. Åh, oh, der er den nye der. Kæft, den kører godt på sand, den her. Den kører det faktisk... Den kører det ligesom... Den er sgu da et beast! Ja, jo, ja, den kører det lige så godt, den som det på vejen. Buffet. Wait, han går her nu. What the fuck? Bad board. Den er du død i zonen til, hvad du skulle overhave. Jo. Good times. Så jeg tror faktisk ikke, den gang jeg sad og så det igennem, så kunne jeg tænke om, jeg tror faktisk ikke, man kan starte en bounty så sent hen i gamet. Så jeg tror faktisk, det var ret spild. Men det var lidt heroisk alligevel. Det tror jeg, hvordan man kan. Jamen det. Okay, wait, jeg sidder fast eller hvad her? Den gad ikke. Okay, super. Jamen for... Jamen den sidder fast med snuden under den der læs... under den der vogn der. Så smadrer der vognen? Jamen, ja, det kunne jeg selvfølgelig have gjort. Det kan jeg da godt se, det havde jeg ikke glemt, men... Fuck, det er sådan en der. Det ramte ikke. Kom igen. ...114 på den ene. Knocked. Det er Timmy! Det er sgu da Timmy. Come on, Aids. Åh, oh, det var en god Aids. Slap af. Lige slap af. Hold da op, min base. Yep. Ej, en Aids kunne være lækkert lige nu. Yep. Åh, oh, skal det kratte med besties det her? Og det er bestiget. Her har vi skraldspanden anden. Pickaxe! Kan lige se, om han er lige... Vent, jeg kan stikke ham. Åh, oh, jeg gør det. Som en bil. Han skal ud af den bygning der. Og det skal han bare. Han kommer der. Kom nu, mate. Wait, der var højt op i luften. Ja, man tager fall damage af den, det har jeg testet. Sådan. Det er godt, der ikke er mere end en af dem, det. Bare sådan fire mand, der bare kommer ind på hver sin side. Åh, det her... Ej, det havde jeg ikke kunne magt. Hvor... Der. Ja, det er en snemand. Oh. Caddy launcher. Holy shit, den var dyr.
Caddy launcher. Var det Big Chill hedder den. Var det også et exotic våben? Ja, han har kun én ting. Det var ikke meget. Okay. Jeg har ikke snakket med ham. Ho ho hey there. Okay. Hej. Prøv at skyde mand. Bare lige et. Okay. Okay, det var ikke sådan jeg huskede den. Men det måske mig. Åh nej, nu går ned. Åh nej. Skal jeg lukke med, nu går han bak til sidst. Den det er noget til, ja. Han får mig med som en gratis skin, ham der. Oh nice. Han er altså lidt sød. Til jul, eller hvad? Ja, det er noget, der skal komme nogle challenges, og så skulle man kunne få ham der, så altså en eller anden... Nå, okay, så det er der ikke alle jule-challenges endnu. Nej, der kommer noget mere sådan, men... Det kommer ikke nok ikke der sådan cabin, som der var i sidste... sidste jul. Nej, fuck det. Ja. Gule AK. En syg bamse her. Okay, så en guldsky i kisten efter. Hvor voldsomt. Oh my god, det tager langt til at search den safe nu. Altså, giver den så stadig kun 100, eller hvad? Det ved jeg ikke, men... 160. Ah, okay. Ja, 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 ja. Dragon... Hvor meget koster den? Nej, jeg ved. 1213. Det er godt nok mærke beløb. Skal jeg købe den? Joink. Wow, okay. Jo, det var lige... Så spørger man bare pænt og alt muligt, og så... Wow. So slow. Hvor meget skader den? Den skader... 116. Det var ikke mig det der, det var et uheld. 116, okay. Den hedder Drag... Jeg tror bare, det sætter, den sætter ild, ligesom... Shotgun. Kom her, prøv at stå stille. Ah! Wait, what? Man kan bare se. Okay, what? Okay, super. Vi har en killquest der. Hvad fat i cra- kan du lige min parkering? Ja, den er dejlig. Vi er indenfor. Wait. Og så lige her. Nice. Har den anden givet 116 eller noget? Nice. Lige under mig givet 116. Ja, okay. Jeg skal på det. Det brænder jo egentlig også mig det her. Åh, nej. Fuck. Ja, ramte den ene for lidt skjold igen. Wait, den skød. Ram mig igen! Dommer! Hvad er det for noget? Jeg har boxet den. Cracket en. Står bare og holder sin charge ud. 28! Hvorfor er det, jeg hader attack? Den skader ingenting. Hvorfor er det, I står og holder mod i zonen? I kommer til at dø, mates. Og nu brænder de. Altså, er det virkelig det værd at chill af dem? Jeg skal have fat i keys nu, på der noget af. Oh, mis. Pis. Det var så det. Det var lidt det. Jeg skal nakke ham i hvert fald, håber han har en eller anden. Det er den, nej! Ej, hvor var det ikke worth det der, drengene. For helvede da. Du skal op og rampe den. Det gider han ikke. Jeg spørger. Ja, det nu kommer han så ikke højere op med det der, desværre. Åh, oh, sådan. Vi skal have Mats. Du skal have Mats. Nej, du skal ikke. Sådan en af spli... Du har ikke nogen venner. Jeg cracked den. En anden cracked. En fisk. En, der er hvid. De får skinner 1 HP her. Wait, der får en herinde også. Wait, what? Der er fuck masser liv. De får skinner 1 HP med mig. Jeg er på en laser. Og jeg sniper i ryggen. Åh. Okay. Jeg skal have dem her med. Hvad har du fundet? Jeg har fundet chilis. Så jeg vil prøve chilis sammen med is. Mm. Prøv lige at teste, om det ikke gør nogen forskel. Nej, det gør det nok ikke. Det kan brugt den her, det er ikke. Njom. Jeg går op, vi lige skal passe på her. Hej. Sæt dem op. Jeg er på snipe. Oh, yep. I vil gerne have min lort, tror jeg. Så lad din bare lige... Hallo! Okay. Ja, ingen respekt. Altså...
Lyder det, hvor han sætter sig i en båd, når der er en bil i siden af i køle. Den har jeg ikke lige set. Jeg kan også se, at det er en rookie mistake. Man lærer sin fejl. Ja, det gør jeg nok ikke. Men... okay, jeg venter spændt. På et eller andet tidspunkt skal jeg nok vælge en bil frem for en båd. Bare roligt. Der er godt nok mange sniper i den her sæson nu. Jeg ved godt, mange af dem er specielle, men altså... mange er der? Der er den normale. Den der mythic en. Heavy sniper. Den her med ild. Og så den der drømmescout. Og så de her nye nogen, det er vel også en form for... sniper. Det er 6 styks. Hej. Absolutely. Jeg brænder den lige. Det gad ikke være en del af. No. Okay, der er en bag mig. Åh, oh, kæft, jeg blev laser. Okay, her er du. Det er min boks nu. Nok der. Jeg må snipe ham over mig. Det er... ej, mange tak, min ven. Det er lækkert. Hør det, så stik mig. Nice. Kom igen, min ven. Ramte den 116, han ramte mig. Og så er der I lige. Jop. Så er brand. Ramte 116. Der er så en nede på. Kan jeg ikke tage noget? Nå, vi har den anden. Nice. Den er virkelig dødbringende, hvis der er de bygger 3, den der. Ja. Det er den. Spiller sat med mange mats. Specielt når de ikke forstår, hvad der sker, de så bare fortsætter med at bygge med 3. Det er lækkert. Oh shit, Mike. Jeg bladrer den lige 3. Fuck. Oh my god. Han har ikke meget HP. Nej. 24 og så en 10'er. Oh my god. Det kan jeg faktisk meget godt lide den her. Den er lidt... ja. Igen, jeg kan godt lide det med de der... ja, der kun er en af dem. Man møder dem ikke hvert game, for det ligesom koster noget. Men de er meget sjove.